mest spektakulære spiller indtil videre, server. Bettingfavoritterne, svenskerne, 1,55 skal de igen. 2,35 på danskerne. Spændende at se, om svenskerne kan starte hårdt ud her og vinde det første sæt for første gang i turneringen. Super tempereret. Bandera fra Kristoffer Persson. Ja. Træder fint frem Persson her, men Manchong elegant i glasset neutraliserer. Sæber helt tight på nettet her. Prater, nej, der kommer lobbet. Tilbage til Anton Andersson. Fint første lange bold her for danskerne af 15. Kan de lave et statement her i første parti i kampen? Eller skal svenskerne vende hele vejen hjem til Sverige med guld? Skruet Berater her uden fart for Manchon. Får mulighed for en mere her. Tager den lavt. Andersson angriber. Står fint imod danskerne her. Ah, det er en super chiquita. Oscar Sepper passerer Kristoffer Persson højere om. Uden chance for den ellers hurtige svenske spiller på 35 år. Tung runde for Anton Andersson her. Åh, jeg får lige for meget for Sepper her. Hvad for noget? Nej. Fikser vi. Han snyder altså Manchong ned i glasset her. Holder først i det fast i det første parti, svenskerne her. 1-0. Jeg ved ikke helt. Den er måske tæt på at være lidt kontroversiel, det her nickname. Anton Hitster. Andersson, reference til Hitman, og at han ligner en svensk kipster. Klasse som altid. God finale. Tusind tak. Gang i kampens andet parti her. Står godt fast her. Kipster ville det være karrierens største sejr for Sepper og Manchon, hvis de kunne tage den her. Ja, det er det nok, ja. Det er det nok, ja. Det er et par for den skandinaviske, absolutte skandinaviske elite på den største scene, vi har herhjemme. Måske ja, lige en kende bedre end dem de slog sidste weekend. Ja. Yeah. Ja, yeah, det er det. I et niveau over, men altså de ligger i det leje der. De to andre, dem de slog sidste weekend, Råder for og Forrest, de er måske lige uden for top 10. Og de her, de er måske lige inde omkring top 10. Jeg har simpelthen været overrasket over den her backward boost. Jeg synes han har slået igen og igen Anton Andersson for at spille sig ud af presset. Genslår den her millimeter præcist. Nærmest som at se Lamperti. Kan man Chong gøre ham kunsten efter? Det kan ikke. Nej. Altså et svært slag det her. Det kan godt være, han får det til at se nemt ud, Anton Andersson. Det er simpelthen så nemt at komme til at give den lidt for meget på sådan en backwall post. Ja. Det bør være en nødløsning. For vores showman er det nærmest den eneste løsning. Mm. Og igen. Ja. Det sidder der simpelthen igen. Har han godt styr på den. Igen er de afstemt, så at når... Ej, det er simpelthen ridiculous det her. Okay. Ui. Han slår ikke på den her. Loppet kommer så højt, den ryger op i... Ui, lækker kvalitet. Det er godt spillet for drengene her.
fremragende Oscar Richard. Det kan vi godt lide at se. Og sådan det her, jeg kan godt lide det her finale tidspunkt klokken 16. Nu er det 16:30, men de sætter de her kampe her lørdag eftermiddag. Ja, men Chung with the power. Lørdag eftermiddag midt i primetime. Der er helt, de sidder i 6 lag dybe i baren. De sidder oppe på første salen, de sidder på tribunen derover. Næsten Parco 77 vibes. Det føles lidt sådan. Det er virkelig, virkelig, virkelig velbesøgt. Helt fantastisk. Skønt paddelcenter, der virkelig har overrasket positivt. Paddel 7500 Holstebro. Jeg har været her mange gange. Jeg vidste godt, det var godt. Kicken, kom Oscar. Det er den forkerte side. Lars godt hentet Oscar Sæber her. Han er ellers ude lige at dreje den med håndledet. Prøv at dreje det ser lækkert ud. Han forsøger at være en dansk version af Mr. Showman på den anden side af nettet. Det lykkes ikke helt så godt med det som Anton Andersson. Han har så meget X-faktor, ham Anton Andersson. Det må man bare sige. Frisk pust. Hurtige lopper Oscar. Godt, vinder han Oscar spillet. Her. Ej, det er en super Chiquita Manchong her. Det er godt spillet, Manchong. Fuldstændig fremragende her. Dejlig vinterspillet. Jeg synes, det starter med Oscar i det her transition defense. Manchong følger fremragende op efterfølgende med en god parada. Det er hurtigt, god Chiquita. Det er hurtigt lop for Oscar, og så vinde. Være meget firm i hans vending og få vendt spillet. For at flytte svenskerne væk fra nettet. Igen lidt det hurtige lop. Jeg ikke nogen tvivl om, så kommer han ind i den her rytme her, Top Gun her. Han er god dernede. Manchong. Nej, bestemt heller ikke uheldigt for svenskerne her. Jo, den... Hey! Stop. Jo, en god bonusinfo til kampen her. Oscar Sepper og Richard Manchong har et lille S med i ærmet. Mark Møller sidder på sidelinjen nu. Træder ind som coach. Der er en tæt semifinale. Altså gået på deres side af bænken. Ej, det er en tempereret overhead igen af Andersson her. Finder fødderne godt på Oscar der. Oscar har lige listet sig frem på halvdistancen. Jeg synes, den her kamp har fået en frisk start. Vi har altså sat et fedt nickname her også. Anton Andersson er jo mere end blot en showman. Vil hellere kalde ham for showmaker. ja. Den er bare også fed, synes jeg. Det er sjovt, som han har vundet alles hjerter her i den her turnering her. Hvad er jeres take på Bjerghus og Elholms første turnering sammen? Jeg synes jo, de så rigtig gode ud i starten. Altså, tungt tryk. Det er jo sådan et par, hvor at du skal virkelig kunne absorbere pres for at kunne være med. Jeg talte så med Anton Andersson i morges over morgenmaden, og han fortalte, at de sidste 10 games vandt vi 9-1. Fordi vi begyndte, og vi lærte lige, hvad det var, vi var op mod. Vi begyndte at ændre retningen lidt i vores defensive, begynder at ændre retningen lidt i loppene. Det er jo to spillere, der har nogle meget, meget, meget bestemte kompetencer. Så jeg synes, de er gode, men jeg synes også, der er et lille stykke vej op til sådan en svensk toppar her. Og jeg tror også, jeg vil have svært ved at se dem slå Oscar Richard for eksempel. Ja. Men et par, der ligger lige i periferien, og måske fast kan komme med i semifinaler osv., hvis de begynder at spille sammen fast. Og jeg synes, Bjerghus er god og vildt god. Enig. Ja, Maestroen taler ligesom sit eget sprog, ikke? Maestroen er altid god. 2 DPF 1000 sejre sidste år. Næst flest efter Niels og Esben. Der er nogle gode vinkler her, Anton Andersson. Det er spændende. Halvvolley lop, han spiller straight henover. Richard, det er fandme et svært slag. Godt trådt ind af Oscar her, efter han giver lidt meget rebound til Persson. Ja, det er godt fuldt op af Oscar her. Sådan et 1-2 punch fra danskerne. Ja.
tror virkelig, det bliver vigtigt for Oscar Richard at holde fokus hele den her kamp her. Jeg tror heldigvis, det hjælper for dem, de har Mark Møller på sidelinjen. Der er simpelthen ikke råd til de her udfald, som de lidt fik i andet sæt. Semifinalen. Skal finde deres allerbedste spil frem, hvis de skal have en chance mod svenskerne her. Det er fantastisk for dansk paddler at se dem få en sejr over to top 10 spillere fra Sverige på den største danske scene. Åh, ja. Spiller den der ret fedt Top Gun, de der sådan med topspind fremme på mellemdistancen der. De fleste går ret flat på bolden eller under den. Der vælger Top Gun simpelthen at rulle den med forhånd. Det har jeg noteret mig, han har gjort meget. Det er ikke, der er ikke, vi ser det ikke for så mange spillere. Han er meget, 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 meget effektiv med det. F15 her. Ja, det er en super tung volley for Oscar, men godt neutraliseret af Persson. Han er god i defensiven, Persson, det må man bare sige. Det må vi godt nok sige. Efter lidt startervanskeligheder i første kamp, vi begyndte måske at undervurdere ham lidt. Han så i første sæt, var han sådan, i første sæt mod Ockels og Søgaard, der var han... Rikard Mattsson! Og Rikard spiller til publikum. Fantastisk. Godt at se publikum komme i gang her også. Det er noget af det, vi har brug for, hvis de danske drenge skal vinde den her kamp. Hjemmebane fordelen. 30-15 her. Danske drenge siger om Rikard Mattsson, der er født og opvokset i Barcelona. Men vi ser ham altså. Vi adopterer ham gerne. Han er en af vores. Ja. Det skal egentlig ikke nogle gode vibber, der han får sendt afsted der. Direkte i bagglasset. Ja, 30 her. Det er godt reageret. Godt reageret, Oscar. Det er utroligt også, at Oscar formår faktisk at få taget farten af, så han ikke giver rebound på bagglasset. Jeg synes også, at det er godt, at Rikard Mattsson tør at change up i pacet. Han fejrer fra starten af her, Mattsson. Tændt. Ja, det er Rikard, der får første loppet igen og igen for svenskerne. Det er en klar strategi. Ja, det er tydeligt. Generelt får Rikard bolden utrolig meget lige nu. Ja. Det bliver spændende at se, hvad hans stamina kommer til at være i resten af kampen. Nogen tvivl om, det bliver en hård opgave. Godt kommer tilbage Andersson her. Ja, det er super spillet. Oscar Sepper her. Så igen klassen her. Straight smash i midten. Viser han hele repertoireet også med den bløde rullo, og så går ind med bagved. Begynder der at komme gang i hotline igen. Masser af gode spørgsmål. Sætter vi pris på. Fedt gider at deltage derude. A2 her. Vi vil tage nogle spørgsmål i sidebyttet. Der går som Mattsson her. Ja, det er super trådt frem af Mattsson her. Den er tunge forhåndsvolley. Han mister lige et skridt der, Kristoffer Persson. Jeg ved ikke, om han tror, at Anton har tænkt sig at dække den. Stemning her omkring den her center court lige nu. Så mange mennesker. Fornøjelse til de danske turneringer. Det er altså bedre end i Sverige. Den her gang sidder den der. Backwall posten for Mattsson. Godt benarbejde Mattsson her. Lidt på to. God til at få taget farten ud af det her. Oscar og Richard. Ja, jo, det er jo en rolig. Lang duel her. Tålmodigt begge par. Holder den godt, Oscar. Her. Ja, han får Oscar ind i spillet her ved at spille straight, Richard. Selvfølgelig når han den, the showman. God bold. Godt trådt tilbage, Oscar. Fantastiske hænder her. Det er en sindssygt god bold, det her, der er blevet her. Spillet med så meget kvalitet gennem hele den bold her. Så mange gange over nettet her. Bløder Richard. Kommer fint ind. Persson her. Kommer der på radaren. Det bliver hårdt for Richard, det her. Det kan jeg lige så godt sige. Flot bold. Super bold her. Det bliver en fysisk prøvelse for Richard. Det kan jeg allerede se nu. 2-2 i første, og han begynder allerede at trække ud. Dybt efter vejret. Vi har brug for Emil Domelas stamina til ham. Ja, har også spillet 3 kampe allerede her. Ja, det er jo sådan en fejl, man laver, når man er træt. Ja. Det Oscar kan... Kommer lidt sent på returen. Yes. Mister lige det der halvskridt, og hvis du mister det halvskridt,
Så falder hammeren. Ja. Det er så her, hvor... Åh, oh, det er flot, Oscar. Ja, Oscar Søber! Og et slam dunk med manér. Der bliver altså brug for, med al sandsynlighed, at Oscar Sepp og Ricard Manchon spiller et fantastisk første sæt her. Jeg tror, de skal gøre det i to sæt, som du var inde på. Tre sæt, det bliver nok en hård opgave for... Svenskerne har også vist sig at have en god historik med træsætterne. Nej, det må vi nok sige. Der er en heldig Ricard. Den er god. Synd for Oscar her. Kommer måske til at rejse sig lidt for hurtigt op. Lidt ned i bolden her. 40-30. Svenskerne. Jeg synes, de har virket mere afstemte fra starten af i kampen her. De har gjort de forrige kampe, de har spillet. Hvor de lige har skulle bruge et par partier på at måske justere sig, svenskerne. De, som de også fortæller, så alle dem, de har mødt her i Danmark indtil videre, har været nogen, de ikke har set spille før. Ja. Men Oscar og Richard har de set før. De har været i Sverige nogle gange. Ja. De har trænet. Anton har trænet med Oscar i Sverige nogle gange. Så det er ikke fordi, det her det er lige så uprøvet grund, som det har været på resten af turneringen. Det er fremragende spillet, Oscar, igen her. Den er change-up. Kommer ellers fint frem til den. Anton Andersson. Han falder op igen. Oscar Sepp, han står klar. Tempereret volley ned i hjørnet. Så er der golden point her. Det er huge med et break til danskerne. Den holder sig lige under spæren. Dejlig kontrol af Richard her. Ja, super her. Hurtig lob fra... Sepper special her. Ja, Oscar Sepper! Det fremragende spillet her. Danskerne er break oppe her. Super, super, men John her. Start på kampen. Og læg mærke til den sekvens. Richard har en rigtig, rigtig lang bold, hvor han bliver pumpet i starten. Hold da kæft. Laver så en upåkæde fejl i returen. Oscar går lige over. Hey, lad os lige finde ro på her. Snakker lige med ham. Det er egentlig ligegyldigt, hvad han siger i den situation. Han tager hånd om ham og siger, at Richard mærker kærligheden og lige får den der puster der. Ja, det bliver vigtigt. Det bliver virkelig vigtigt for danskerne at forsøge at styre tempoet her i den her kamp. Som sagt, det er også vigtigt for dem at komme godt fra start her. Jeg tror på, at de skal vinde det her første sæt, hvis de skal have en chance for at vinde kampen. Ja. Hvad lyder diverse sponsoraftaler på i forhold til sko? Oscar er sponsoreret af Oxdog og har Asics. Richard med Starvi har K-Swiss. Det ved jeg faktisk. Jeg ved, at Oscar har ikke noget pengesponsorat på sko, men han har mulighed for at vælge sko fra, jeg kan ikke huske, hvilken shop der er. Og jeg ved, det er det samme med Richard. Richard har en aftale med... Paddle Life, han kan vælge fra, ikke? Jeg tror ikke, det er Paddle Life. Jeg tror, det er en eller anden online shop, okay. Som det er blevet om til. Ja. Richard har aftale med Anna Larsen, ham som har Jack Company. Jack Company, og får stillet sko til rådighed, samtidig også bat. Begge... Skomærker, super, super populære, super, super gode, god kvalitet. Ja, ja. Og nu skal de holde fast her. De skal ud og consolidate det her break fra starten af, danskerne. Lægge et pres på svenskerne. Og potentielt set drømmestart på kampen for Richard og Oscar. 3-2 her, men John saver. Hvad? Jo. Ja, det er en fejl. Changer den op her, men John, han får bolden tilbage igen. Han får bolden meget, Richard. Gode reaktioner for Oscar. Super reflekser, Oscar her. Torens baghåndsflugtning nærmest, som at se med Slagdrup. Oscar, han er i zonen. Det der, det bliver så ikke helt godt nok. Ja. Men han har den der ild og den der alfa-attitude der. Jeg synes, det er okay. Jeg har ikke noget imod, at han går efter det smash der. Han skal spille stort. Ja. Han bliver nødt til at tage chancer. Igen, som vi også lidt snakkede om, det virker som om, at med al sandsynlighed skal Oscar og Richard skal ud og ramme deres topniveau. Derfor bliver de også nødt til at satse, hvis de skal have en chance mod svenskerne. Ja, i hvert fald spille frigjort og ikke være henholdende. Jeg tror ikke rigtig på det, hvis de rammer en middelpræstation. Jeg tror, de skal ramme noget af deres bedste. Dejligt at se Manchong her også. Kom ind. Tag Sepper til side. Kan
Kan være, han har set lidt andet med Chong. De kan prøve at kapitulere. Ja. Godt spil ud af Persson her. Han har en fed defensiv. Straight her. Igen på Manchon. Spørgsmålet er altså, om det er den rigtige løsning for Oscar at loppe straight her. Man kan prøve at loppe den over på Andersson i stedet for. Er selvfølgelig meget mindre farlig overhovedet, Persson, end Andersson er. Mere for selv at komme mere ind i spillet. God fart af Richard i midten der. Igen her, god fart af Manchon. Ja, Anton bliver lidt fanget på mellemdistancen her. Får ikke lige positioneret sig. Og den bløde for Richard, det ser vi altså bare, de her overheads. Når folk spiller derhjemme, det prøv lige op at lægge mærke til. Det er variationen, der er vigtig. Det er ikke vigtigt, at man kan slå Viboran med 110 km/t hver gang. Præcis. Sørg for at hver anden gang tage farten af, spille den blødt, og så den ikke giver rebounds. Variation og præcision, ikke? Den sidder lige nede i fødderne på svenskerne. Udenom dem, så de kan træde frem og angribe på den. 40-15 her. Skal de få consolidated the break her. Rikard igen her. Læser han fint her, Anton Andersson. Han står en der og venter og lokker Rikard. Prøv bare at smash. Prøv at smash. Jeg skal nok løbe dem op. Han er hurtig ud af startblokken. Jeg kunne godt tænke mig at se Rikard slå en viber derud mod hegnet her på et tidspunkt. Jeg føler, begge de svenske spillere, de er løbet. Rigtig gerne se ham change den op nu. Nu synes jeg, han har slået den straight smash nogle gange. Det er også fint. God lyd for Rikard her. Anton Andersson mod Sepper her. Den vinder han. Andersson. Så vi er altså på golden point her. Ja. Nu skal de virkelig holde fast her, danskerne. De må ikke blive breaket tilbage her, efter lige at have sat sig i førersædet. Vi er nødt til at træde på speederen her. Kom så, Manchon. Vi skal have en god serve her. Sepper her. Læser den fint her, Persson. Det er en vild parade, han slår det her, Persson. Fantastisk bold. Sindssyg bold her. Vild sekvens. Fantastisk, han lever endnu. Det er en fuldstændig vild bold, det her. Jeg kan næsten ikke speak. Fem er for spændende. Øj. Bytter her. Bytter tilbage. Richard og Oscar står modsat nu. Den mistimer han. En krigerduel. Fantastisk spillet af begge par her. Synd for danskerne. Går desværre fra 40-15 til at blive breaket tilbage her. A3. Altså med ryggen mod muren. Svenskerne endnu en gang, men de spiller sig ud af den. Puha. Sødt for Oscar Richard. Vanvittig bold her. Ja, den der bold er vundet mod vundet flere gange, ja. Så set alle andre. I scrambler også selv fint. Oscar Richard presser godt på svenskerne. Igen er det den her underlige form for topspins forhåndsparater. Han sender afsted Persson, der ender med at spille forbi danskerne. Persson, der... Han er bred her. Ja, den er skæv. Persson, der står server her lige ved siden af os. Sveden havler af ham. 3-3 første. Han får også lov til at arbejde en del her. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Og ja, det er godt spillet, ja. Oscar Sepper her. Fuldstændig fantastisk til den her unge mand. Det er et godt signal at sende til Anton Andersson, at du kan ikke bare få lov til at slå din kick smash. Hvis ikke den ryger ud, så straffer jeg det. Han har været lidt bedre til at læse den her fake smash ud mod hegnet, som Niels Skyrup fanger af så mange gange. Mm. For lige akkurat hoppet over den her. 0-30. Det er stort, hvis danskerne kunne gå ud og bryde tilbage her til deres break tilbage. Han er kort her. Det må vi altså ikke give ham, Anton Andersson. Nej, den slår han bare tilbage til sig selv. 15-30. Stadig en lille mini-break mulighed her. Vigtigt at få en god retur i spil her for Oscar.
gør han også. God temperatur. Den lever. Så er god til at tage faren ud sin overhead endnu. Richard giver ham tid til at komme frem til nettet. Til Oscar. Godt brudt ind af Top Gun der. Super spiller Top Gun her. Ser, at hans marker arbejder. Høj klasse for svenskerne endnu en gang. Er 30 her. Som om, at de begge parter nu prøver at dreje den over på en lidt mere en crosskamp mellem, mellem Oscar og Anton. Første loppet er typisk på Persson. Ej, hvad der får han simpelthen meget over, på trods af, at han tit bliver halvfanget. Anton Andersson. Igen her, den her topspins parater. Ja, godt kommet frem, Anton her. Tight på nettet. Switcher den over her igen. Han vinder meget lige, når Richard han får glas. Det er godt, han tager den her, for den er ude, tror jeg. Tak, Oscar Sepper her igen. Der er en god VS Persson. Han tager Richard med Chunks Vibra. Den er på vej ud. To brickbolde. Oha. Kom så med det momentum til danskerne her. Vær kæmpe mandsmod at break tilbage her. Tag fordelen tilbage. Hold sig i den her. De rammer Persson højt på baghånden meget. Ja. Det kan jeg rigtig godt lide. Godt, den kommer til Persson. Ja, den havde Andersson slået ud af kommunen. Igen topspins. Den holder sig. Tight på nettet også i. Kom nu, man! Fantastisk spillet af Oscar og Richard her. De tager breaket tilbage i gifter. Fed kamp. Der er virkelig tænding på. Ja, jeg skal beklage. Jeg kan simpelthen ikke skue med begejstring her. Yeah. Jeg synes, det er kæmpe, kæmpe stort, det her. Break altså direkte tilbage her, Oscar og Richard. De bliver i den. Fantastisk. Også noget, som publikum godt kan lide. Og der kommer jo i Danmark i år, der kommer jo formentlig både FIP-turneringer, og der kommer flere og flere af de her svenske toppar over. Der bliver mere og mere den her kamp, hvor vi skal se de bedste danskere udfordres. Og det betyder, at vi får mulighed for at være mere partiske hele vejen. Men skal vi ikke sende dem tilbage over broen for første gang og sige, I bliver simpelthen nødt til at sende nogen bedre? Ja. Send nogen bedre. Ja, I må upgrade. På trods af, at vi har kæmpe respekt for Persson og Anton Andersson, at vi nærmest begge to har fået et main crush på. Ja. Helt fantastisk spiller. Ja. Men de skal tilbage over broen. I må godt sende de to igen også. Ja, tak. Kipster, er Lachlan allerede nu årets most improved player? er Lachlan allerede nu årets most improved player? Bliver der spurgt om. Slår du er den most improved player. Slår ikke årets MVP? MIP. På herresiden. Hvem kan vi ellers? Ja. Yeah. Af de spillere, der er aktuelle inde i toppen, der vil jeg nok sige ja. 4-3 du her. Du kunne også argumentere faktisk Richard Manchong, most improved player. Oscar Sepper her. Og det er den her kicksmash, vi skal have. Masser af spin i. Uden chance for the showman. Han er altså derude. Ja. Men den er altså out of bounds, inden han kan nå at få battet på. 15-0 her. På vej til at få potentielt consolidated deres break. Er det ellers rigtigt? Oscar Sepper! Det hele, det lykkes også nu. For supertalentet fra Sjælland. 30-0 her. Igen her, Richard Manchong. Han skal altså passe på med det her. Den her gang står Sepper klar. Den er lige præcis bred her. Og nu synes jeg, Manchong bliver nødt til at change den op på den her. Jeg tror han er ude. Jeg tror han er... Ja.
Jeg føler mig så sikker på, at den er ude, at jeg dømmer den ude, men normalt holder vi os selvfølgelig ude. Ja. Jeg vil sige, at jeg skal være god til gengæld. 40-15 her. Men til gengæld holder de fast her. Consolidator breaket 5-3. Det ender heldigvis med at være ligegyldigt med den her kendelse. De har spillet frisk til. De har spillet mod. Der er ikke... Jeg kan også godt lide den dynamik, de har, når de spiller mod svenskerne. Der er ikke alle de her ting, hvor man kender, og alle mulige mentale, mærkelige ting. Ej. Hvor man er venner privat og så videre. Eller de spiller bare. Oh. Ah, det er super spillet af Anton Andersson her. Helt change-up. Har vi set ham overhovedet lave det slag i hele turneringen? Hvor lige pludselig... Klart det bedste, vi har set fra Oscar Richard indtil videre i turneringen. De skal altså holde fast her. Først og fremmest skal de have lukket det her første sæt. Altså to svenskere, som er eksperter i at lave comebacks. Tre kampe i tre sæt indtil videre. Ja, og alle gange har de tabt første. Ja. Altså det er sådan... De har aldrig vundet første sæt før. Lad os nu se, de kan stadig nå det nu her. Lang vej nu for Oscar Richard i det her sæt. Kæmper med næb og klør begge par. Gode baghænder af Richard, der dør under nethøjde. Fremavn rykker frem af Manchong her, desværre. Søn. Akkurat bred. Søn, han læser situationen godt ellers. 30-0 her. Andersson saver. Ken forsøger altså her med stopbolden. The showman. Højde på loppet. Den virkelig, kommer ikke de fundet. Rigtig ud til Persson. Ja, den er bred her. Jeg synes virkelig, de har fundet længden på deres lops nu. Richard og Oscar, ja, det skal de holde fast i. Det nulstiller det tryk der. De kommer ikke rigtig... De bliver ikke rigtig presset. Kommer ikke i tungt tryk. Ja, 30 her. God retur for Manchon, og så kan de altså have en setbold. Oscar bliver... Ja, Persson. Det må han gerne fortsætte med resten af kampen her lidt. Koncentrationssvigt. Synes ellers, hans parader har set, rigtig, rigtig god ud. Uortodox, men også rigtig god. Ja, men han har bare en stor repertoire med den. Han slår den ikke på samme måde hele tiden. Han har tre eller fire forskellige måder at slå den på. 30-40. To sætbolde her til Oscar Sepper og Richard Manchon. Dejligt trådt frem af Richard her. Fornem spil før glasset. Ja. Super spillet Oscar Richard her. Og så har vi altså første sæt til Danmark. Og der er noget maskering på Oscars her. Han går tilbage, viser loppet. Han har spillet loppet mange gange i den situation her. Og så spiller han hurtigt Chiquita. Og det gør, at Anton Andersson lige mister et halvt skridt. Og Kipster, nu skal de holde fast. Oscar ja. Richard. De har haft den her situation over i Sverige også. I Sverige endte de så med rent faktisk at vinde begge kampe. De skal simpelthen holde foden på speederen her. Ligesom Mark og Emil i sidste sæt. Jeg synes faktisk, det her var et bedre sæt, mere overbevisende double break her til sidst. Men de må ikke få det her koncentrationsvigt. Men nu skal vi begrave svenskerne. Det her, det er absolut toppen af det, som... Hvor godt et par er svenskerne i... Hvor godt et par er svenskerne i Sverige? Kan vi ikke lige... Jeg laver noget andet. Ja. Hvor godt et par er svenskerne i Sverige? De er ranket 9 og 18, men mine kontakter i Sverige siger, at begge er top 10 niveau. Så det er et par, der lige på periferien top 10. Jeg blev budt på 7 og 9. Jeg blev spurgt her ind til... Wow, der er kommet mange spørgsmål nu her. Nu skal jeg se, om jeg kan finde det. Det var et fedt spørgsmål omkring... Det her niveau her fra Oscar og Richard, det er deres topniveau. Altså, de spiller til deres topniveau lige nu. Det er rigtig fint. Ved I, hvordan de forskellige spillere gør med hensyn til sponsorater? Vi er en gruppe, som overvejer at give Sepper Manchong et sponsorat. Det synes jeg er en fremragende idé. Det skal I endelig gøre. Det vil vi da synes var rigtig, rigtig godt. De kunne de altså godt bruge. Danskerne her, det er PT et fantastisk år, de har gang i. Kæmper jo, de vil jo rigtig gerne have støtte til træningslejre og...
kan man sige, det koster jo at have en fuldtidssatsning. Ja. Så det synes jeg egentlig skal gøre, jeg er sikker på, hvis man rækker ud til drengene, så skal man nok blive sendt i den rigtige retning. Helt bestemt. Der er stadigvæk plads på deres t-shirts til flere sponsorater. Indbakken er åben. Ja. To meget sympatiske unge mænd. Det må man sige, ja. Og to, som bare uge efter uge repræsenterer Danmark flot. Godt stået mod her. Igen her, tempereret over. Oj! Så du, hvordan han slog helt den der? Helt sindssygt. Nej, hvor var det vildt. Det er ikke over endnu, de lever endnu. Svenskerne, de er så svære at afgøre bolden mod. Det er det fedeste slag, jeg nu har set. Den her er fantastisk for Manchon. Godt kommet frem. Pearson. Superbold. Svenskerne her bliver nødt til at kende. Fortjent klapsalve her. Anton Andersson, altså, den akrobatik, du skal have for at justere og slå det slag, den power, du skal have i underarmen. Helt utroligt. Det er som at se Lars Bas. Man bliver nødt til at spille med en helt fantastisk tålmodighed og fokus her. Man må ikke klippe koncentrationen i et sekund mod svenskerne. Den der var. Simpelthen afgør bolden så mange gange imod dem. Skal se bare med et slam dunk her. Han er fuldstændig on fire lige nu, den her finale. Noget af det bedste, vi har set fra ham. Det er svært ikke at blive excited herude på sidebænken her. Altså potentielt set. Og det er igen det der er fedt ved det. Det er et 1-2-punch. Det er Rikards berømte Bajada med god kvalitet. Han får god lyd for Oscar på, at de er fremme. Ja, det er vintage Sipper. Og så Sipper, der skal frem og være max aggressiv fremme i forbanen. Godt trådt frem af Rikard her. Den går ud. Ja, det er super spillet af danskerne her. Potentielt set på vej mod det største resultat i dansk paddel sammen med Nils og Esben sejr over top 100 par. Sidste weekend i Sverige, hvor vi havde Gita og Maria til at vinde. Hvis de spiller på det her niveau, altså med den her intensitet og den her kvalitet, så oplever jeg faktisk, at de er bedre end svenskerne. Ja, enig. Altså deres topniveau er efterhånden, så er det blevet så godt. Her, de gør det altså færdigt her, det her parti her. 1-0 til danskerne, drømmestart på andet sæt. Deres topniveau er blevet så godt, at de reelt set kan spille med og slå sådan en svensk bare her. Ja. Problemet er, og det er hele tiden det, vi sidder og løg med, lige pludselig så kommer det der udfald der, hvor at tingene de begynder ikke at hænge sammen. Jeg havde faktisk en snak med Oscar om det inden kampen, hvor jeg sagde til ham, prøv at det store udviklingspotentiale for dig er at blive ved med at være en god marker, også når du er frustreret. Ja. Og det tog han faktisk til sig. Så, ja. Jeg har snakket med ham også efter semifinalen, hvor jeg sagde præcis det samme til ham. Jeg sagde, du bliver simpelthen nødt til at... Nu var det kun 4 partier den her gang, men 4 partier også for meget. I må godt tabe 4 partier, men I må bare ikke tabe dem på den her måde. I bliver nødt til at være fokuseret hele tiden. Ja. Ja, og rysten på hovedet, og du ved, holde med skuldrene. Ja, altså, går det ikke. Super gancho her fra Christoffer Persson. Den tager sammenføjning her. Synd for Manchon, der ellers forsvarer sig fint første gang. Det er fedt, at vi har fået et, nu kalder jeg det dansk par, men vi har fået et par i Danmark. Nu står Rikard her og ryster lidt med... Ja. Og det er de her udfald, han har, det er det, jeg ved, også frustrerer Sipper. Ja, nu skal vi lige sørge for at blive det. Ingen dum fejl nu for Rikard. Det har været en perfekt start på første sæt for dem, eller på andet sæt hedder det. Og kampen var den til skyld også. Nu skal han begynde at lige kigge på den her straight smash, Manchon. Jeg synes, han begynder at vise den lidt for tidligt, slå den lidt for mange gange. Ja, og turde blive i bolden en længere tid, og ikke begynde at angribe, når det ikke, chancen ikke er helt til det. Ja, er tålmodig stadigvæk. 0-30 her. Ja, 30-0, undskyld. En flot sekvens af Rikard. Uheldig med ikke at få belønning med det samme. Sæber ind her. Det er super. Kvalitet. Tung vibro, Sæber ned i hjørnet. Uden chance for Anton Andersson. Stor sekvens af Rikard og Oscar igen ind. Og det er jo deres spil. Det er deres setup. Ja. Rikard, der skaber det, og Oscar, der får lov til at afgøre det. Ja, hvor er det fremragende det her. Super kommunikation af Rikard. Masser af overblik for Oscar. Er 30 her, Kipster. Ja. Break nu, så ser det virkelig godt ud. Ja, huge. Capitalize på det momentum, de har haft i starten af kampen. Glasmester Henrik Manchon kommer tilbage her. Hvad finder han på her, Persson? Manchon igen her. Godt nok fået mange overheads i kampen indtil videre. Oh. De
Ja, bestemt heller uheldige her danskerne, men de står klar til den ting, hvis den kommer over. Det er sådan en spilstil, hvor han vinder med topspin, og så volleyer med topspin på den næste med forhånd. Jeg har ikke, ja, det er meget, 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 meget få spillere, jeg ser at gøre det. Vi så Paul Rey gøre det lidt med baghånd. Han kom frem og volleyer med topspin der. 30-40 her, to breakbolle til danskerne. Fantastisk neutraliseret med Chon her. Han slipper okay fra det, fordi han fandt på hegnet, men ikke det bedste smash. God forhåndsvolley med Chon. De holder presset her, danskerne. Persson får den lige på kroppen, jeg tror måske den var gået ud. Den der ligner til, ligger til Sæber. Den bliver. Åh, en sekvens. Jeg kan simpelthen ikke sidde i stolen her. Det er fuldstændig fantastisk, det der foregår lige nu. Kæmpe, kæmpe stor spillet af Manchon. Jeg synes, Manchon holder hovedet koldt igen og igen. Og gør altså, at Oscar Sipper kan komme ind og få lov til at være X-faktoren. Det er et svensk par, som jo i alle fire kampe indtil videre har tabt første sæt. Men de har altså ikke været nede med et break i andet sæt, så vidt jeg husker. Skal de virkelig finde noget frem her, svenskerne? Og Manchon skal holde fokus her. Han må ikke være så hård ved sig selv. Han spiller fremragende lige nu. Der skal være plads til at lave de her få fejl. Rammer den ikke så godt lige nu, Richard. Nu skal han lige finde rytmen igen. Godt Oscar kommer ind her, synes jeg. Super stået mod for Oscar her. Vi var bekymret for, om Richard han kunne, fysisk kunne være i det. Og der er de afstemt. På de der fake smashes der, den kan du godt glemme mod svenskerne. Det er de fantastiske til. Wow, vigtig point. Den ruller ud af bagglasset. Ja. Sidder altså millimeter fra bagglaget, som den er dømt god. Jeg tror noget. De har dømt den god, men jeg ser den ruller ud med... Vi tager den gerne af 15 her. Ja. Den her baghåndsvolley for Sæber. Den må han simpelthen ikke misse. Spændingsniveauet højt nu fra Oscar og Richard. Ja, de skal lige finde den der gyldne balance. Ikke at blive overtændte. De er tæt på karrierens største resultat her. Fire games fra... noget af et statement. Ja. Det er altså også noget, der giver genlyd over i Sverige. Altså, de, jeg kan love dig for, at de kender showmanden og... Og den svenske mester, det mener du alligevel. Ja, det er store profil. Det er synd ellers. Og nu skal vi se, hvad de lavede af. Batman og Robin. De har begge to taget sort på i dagens anledning. 15-40 her, tre break-muligheder. 3-0, så er det cruise control. 1-2, så er svenskerne fuldstændig tilbage. Richard Manchon kommer ikke helt bag ved den her. Jeg synes, han kommer til at slå den lidt bag ved hovedet. Virkelig, virkelig vigtigt for dem at få nulstillet her, Sepp og Manchon. God stemning her i hallen, og der bliver fyret godt op under kælderne. Svenskerne har jo så meget ære af deres besøg. Sikkert overskud, de viser på banen til at rose deres modstandere og bare anerkende tvivlsomme kald. Kæmpe skud til jer i studiet. Tak for en god weekend. Jamen, jeg er enig. Jeg synes, de her svenskere, de er exceptionelt fede. Og det er altså ikke alle svenske par, der vil komme, hvor vi vil sidde og være så positive over for dem. Det her, de er super nice. Vi har sagt her... Fedt at se gode spillere, hvor energien er positiv, og der er plads til smil på læben, når man næsten hvad svenskerne vil snakke om. Det kan det danske elitemiljø virkelig lære noget af. Top Gun har i øvrigt navnet fra en anekdote i Sverige, hvor han optrådte i aviator-solbriller. Også indendørs. Det er jo han Håkansson, der har givet ham navnet. Ja, han fra Paddlefeber. Paddlefeber.se. Men ja, alt den ros og alt den... en opbakning til de svenske, de har... Så er der altså en, der formår at lave det største jinx nogensinde her. Hvor jeres fadel, den er jo halvt hjemme, og det skriver han lige inden, at de bliver breaket tilbage her i andet parti. Jeg nægter at tage nogen fadel, før den her kamp den er over. Jeg tager en nu. Ja, tak. Alex, you gonna get me an IPA, son? Don't you fucking say it. Der kom den altså.
Som I kan høre her, så er der altså høj stemning på bænken her. Den sidste match i TV-dækning nogensinde af DPF 1000 inden i år til Paddle Television. Lad os lige sende et skud ud til match i TV. 2 år i træk har streamet det her sammen med du og jeg. Ja. Vi har jo tit supportlinjen med på gang, når vi skal sætte det op. Johan Algaard har været en kæmpe hjælp for os. Det var først, var det Philip Stærmose, så var det overtog du og jeg har dækket meget af det, og det har været meget instrumentalt i den her ret stor interesse, vi efterhånden ser for danske elitepadden. Der gør de fejl af hinanden her. Stærmose har så sent som den her weekend hjulpet os. Det kan være, han også kan give nogle råd med til Oscar Richard, fordi de skal altså finde det her spændingsniveau igen her. Virkelig, virkelig vigtigt for dem at finde den helt rigtige attitude her. De er stadigvæk foran her i andet sæt. De har vundet første sæt. Det her, det er noget Oscar får bygget på, og nu er Persson nødt til at bakke væk. God tempereret overhead for Oscar. Løser en fin Anton Andersson. Ui, den lår han. Det er helt vildt. Igen er de afstemt, det her svenskerne. Svenskerne stiller en sindssyg diff op her. Han blokker den der også. Ja, Chong her. Fremragende spillet, holder presset på. Superbold. Men hvor er de afstemte, de svensker der. De kæmper sig simpelthen ud af så mange pressesituationer. Det er helt vildt. F15 her. Og jeg synes ikke, at danskerne er specielt presset i deres defensiv. Det må jeg bare sige. Jeg synes, at det virker som om, at Richard og Oscar, de får ikke lagt det der tunge tryk på nettet. Top Gun og... Det var første gang, hvor jeg egentlig føler... Øj! Sådan her. Oscar Sepper forsøger at være en dansk showman. Han er så klar ved nettet. Anton Andersson 30-15 her til svenskerne. På vej til at komme tilbage i kampen. Jeg synes, det er egentlig sættet. Få gange, hvor den der kvalitet skal svenskerne nødt til at have, hvis de skal have kunne gøre ondt på dem. Jeg kan måske også sammen med det er Persson, der har fået de fleste overheads. Ja, det må man sige. Anton Andersson er mere X-faktor. De har spillet med stor kvalitet. Danskerne gode Chiquitas, gode lobs. Tight på nettet. Det der var det, som svenskerne sagde, de synes, at danskerne er bedre til, end de er vant til. Chiquitas er kommet frem. Det er en lidt mindre del af spillet i Sverige. God retning af Richard. Dejligt trådt frem af Oscar. God baghåndsvolley. Helt tight på nettet her igen. Forsvarer sig godt mod Chiquitaen. Igen en lang, lang bold her. Den går ud. Og han kan faktisk misse den. Han viser overarmen. Den er også stor. Kæmpe repertoire, den her svenske stjerne. Anton Andersson har været en fornøjelse hele weekenden her. Selvom jeg synes, han fortjener guld for hans opførsel, så håber jeg stadig, at han vender hjem med sølv. Ja. Af 30 her. Han har jo øvrigt lovet, at han ændrer sit Instagram-handle til det nickname, vi ender med at vælge til ham, som ender med at vinde noget state. Der er en masse gode bud og kandidater. Inden I skriver ind efter kampen, så præsenterer vi ham med 5 forskellige nicknames, så får han selv lov til at vælge, hvad han... Lidt billig fejl for Manchong her. Han har brug for det her fantastiske forsvar for Richard, vi kender ham for. Godt nok også bombarderet lige nu. Det er bedre det her. Richard Manchong! Og bedst som jeg efterlyser det, så kommer det. Spiller sig altså på en golden point her. Oscar Sepper rækker hånden i vejret. Han skal modtage. Kan de så tage deres break tilbage her. Det er et stort, stort statement for danskerne. Plano. Det er en godt spillet af Anton Andersson her. Holder hovedet koldt, desværre. Kæmpe Plano, han sender afsted her. Kommer altså tilbage her. Alex Lockland er også vild med den. Det forstår jeg godt. Alex Lockland, der er så... Nice, at udover at være en af Danmarks bedste spillere, så sidder han og fører score for os lige nu. Jeg tror, det er, fordi han gerne vil være på første parket og høre, du og jeg sidder og snakker paddle. Lad os bare sige det. Ja, det er godt slået, Manchong her, Bacharderen igen. Og ændrer en lille smule retning i den Bacharder her. I stedet for, at han har spillet den ned igennem midten mange gange, så han kan se, at Top Gun forbereder baghånd, så rammer han ham på forhåndssiden. Ja, vi ser altså nikket her imellem Oscar Sepper og Mark Møller. De ligner to, der har lagt en god plan sammen. Det er godt kommet frem af Manchong ellers. Jeg synes, det er fint. Han skal ind på den her måde. Det er, jeg har ikke noget imod, at drengene fejler, at de laver fejl, når de går efter tingene. Ja, det er godt
kommet Oscar igen her, X-faktoren. Det er godt, at han får skudt Persson ned, fordi Anton Andersen er langt ude i starten allerede. Ja, ja, ja. Jeg er fuldstændig klar til at nå den her. Ja. Han står nærmest fremme med net allerede, inden den rammer bagglasset. Og en dybfyldt undskyldning for Oscar. Ja, han mener det virkelig. Han er utrolig ked af det, den unge mand. Der var den her. Kommer virkelig igennem på den forhåndsvolley, Rikard Manchon. Ja, det er Rikard Manchon, det her. Super spillet af... Det er dejligt temposkift for Richard. Han har, han giver Persson en masse forskellige kig på. En spiller, der ellers er kendt for i Sverige at have en fabelagtig defensiv. Ah, og han bliver altså... Chung her, altså. Han bliver altså stresset af Richard Manchon. Fremragende spillet af Oscar Richard her. Jeg synes, de holder hovedet koldt. Spiller et rigtig godt parti efter... Jeg spurgte her, kan vi behandle... Der er nogle svenske seere her, der spørger... Kan ni berätta mer om Sepper? Hvem er han? Jamen, han er en spiller, der har spillet paddle i 2-3 år. År måske. 3 år har han lige nået op på. Ja, og er 23 år og er en ung mand, som har en stor fremtid foran sig i dansk paddle. Vel vores svar på Daniel Vindahl bare et par år efter. Ja. Så det er... Han er den, der er tættest på. Ja, og han er langt fra Vindahl, skal vi lige med i sammenligningen, men han er den danske svar på det. Nu har Vindahl lige underskrevet med Racquet Club i dag, hvor Oscar træner til daglig, så der er ikke nogen tvivl om, at en del af det, det er også, at Oscar skal kunne spejle sig og lære fra den her svenske superstjerne, som vi altså kommer til at se i dansk paddle her i løbet af 2024. Både Lunarligaen. Jeg tror også, han kommer og spiller en DPF 1000. Det tror jeg, han gør. Ja. Anton the Entertainer Andersen. Det er et godt bud. Jeg håber da bestemt, vi ser Vindahl i en DPF 1000. Det var fantastisk. Maskes har spurgt på det mange gange. Ja, han sagde til mig sidst. Han var sur over, han ikke har fået noget wildcard endnu. Man kan gerne tage det op. Lige starte med at søge, ikke? Ja. Jeg tror også, det lidt var i joke, måske. Jeg blev spurgt, hvem der kunne være en marker til ham. Jeg sagde Alex Loughlin. Wow. Loughlin og Vasquez, kunne du se den? Ja, så vil jeg godt så vidt at sige, at de er relativt klare favoritter til at vinde. Ja, måske ikke klare favoritter, men jeg vil sige, de favoritter. Ja, altså. Jeg synes efterhånden, at alle de andre par er blevet så gode. Oha, oha, oha. Den der lidt specielle topspins fra og han mistimet lidt. Altså den her Persson, vi godt kan lide at se. Den her Persson, der laver lidt småfejl. Mm. Godt for danskernes chancer. Ja. Derfor ved jeg, at jeg har farvet min kommentering lige nu. Det kan jeg med en bande på jer. Mm. Jeg tror aldrig, jeg har været så engaged her. For mig er det Danmark mod Sverige lige nu. Potentielt set et kæmpe moment for dansk paddle. Efter nogle fantastiske weekender. Kan vi altså sætte kronen på værket her. At slå et svensk par med to top 10 spillere på herresiden. Det vil være kæmpestort. Sidste weekend slog Oscar og Richard nogen, der var lige uden for top 10. Kan jeg så gøre det endnu større her? Saven er lige præcis ude. Ja, 15 her. 2-3. Efter et fremragende første sæt til Oscar og Richard, som de vandt med double break. Kan altså ikke nå frem til Oscar Sepper. Godt smash af... Ja. Kommer ind og viser poweren. Ja, og han ved godt, at nu har han lige gerne vist, at han kan kick den ud. Det gjorde han før, og så slår han straight smash. Han skal vel også ind og tage noget ansvar nu, Anton Andersen. Ja, det skal han. Det skal han. Også fordi Persson er ikke i sin bedste fase af kampen nu her. Oha, Sepper. Det er 3 point, han har lavet her, Anton Andersen. Jeg er med på, det er en lidt ubrugt fejl for Sepper, men det er Anton, der er inde at fylde med en stor vibor. Vigtigt for Oscar og Richard at holde fokus her. Hele tiden blive i det. Genvariationen af paraderen her. Den er backwall bow, så han har så godt styr på. Fed variation for Oscar. Den bliver belønnet med et point. Oscar Sepper her. Han er så krydset over og slår den på tværs af sig selv med toppen. Det er altså, det er et svært slag, det der. Det er helt showman-agtigt. Anton Andersen. 30-40 her. Undskyld, 40-30. Åh, lidt ekspakt.
der var Top Gun bedst, som vi siger. Han er ikke i sin bedste fase. Så får han sat den tunge volley og søger frem. Godt, at han ikke er verdens højeste mand, men han faktisk har lavet en fin backhand tap-out her. Han hopper også op til den. Bedste slam dunk-stil. Udligner det her andet sæt. A3. Ligger presset tilbage på Oscar Richard. Skal ud holde her. God Chiquita Sepper her. Fra Magne spillet af Persson. Planoen. Richard Mann! Yeah! Udvikler med tjok! Han neutraliserer den her Plano, han sender afsted. Persson kommer med 180 i timen, okay. Men Richard drejer rundt 180 grader, og når altså får den tilbage over. Wow. Øj. Oscar mister et skridt. God retur fra Anton Andersson. Rigtig fin retur her. Meget, meget tens periode af kampen nu her. Ej, nu lopper han så godt ud af det igen. Ja, det er en fed rulle, han spiller Oscar, og Andersson lopper bare i fuld kontrol. Jeg synes, han kommer i problemer så mange gange, men han får sig altid ud af det. Ja, men er jo, det er som om, han kan sætte sig selv i svære situationer, fordi han er så vild en atlet. Klog tempo på radaren for Oscar, der giver ham chance for at komme frem igen. Ja, spiller den gode longline der. Igen her. Små problemer, Andersson. Accelererer på den, Oscar. Igen her. Sådan modig overhead. De danske drenge her. Den får det Richard lukket af for. Nøj, den springer op. God bold, det her. Oj. Det er guf for os her. Helt stille. Du kan høre en knapnål falde herinde i hallen. I Holstebro. Godt stået mod Sepper. Manchon. Nej. Krakkelredning Manchon her. Oh! Yes! Fantastisk bold. Helt fantastisk det drengene her. Det er de lader simpelthen spille over nettet 60 gange. Det er altså to unge. Du skulle sige danske drenge, men to unge repræsentanter for dansk battle, ja. Som virkelig vokser for øjnene af os. Vi er nødt til at få noget dual citizenship ind til Richard Manchon. Ja. Super Chiquita Anton Andersson her. Ej, godt overledet, Richard. Det er super overblik af Anton Andersson her, skingel. Fantastisk paddelkamp, vi har gang i. Wow. Det er næsten hver eneste bold. Er med høj, høj kvalitet. Tilskuerne sidder fuldstændig electrified af den her fantastiske kamp. Nogle tætte partier lige nu. Vi skal frem og være tight på nettet her, danskerne. Hurtigt lop på Sepper. Han prøver ikke at vinde her, Anton Andersson. Han har ellers Sepper på bagfoden. Synd for Manchon. Favoritslaget ellers. Så er danskerne en lille smule under pres her. Ja. Sætter man altså ned med to breakbolde mod sig. Skal de virkelig holde hovedet koldt her, Richard og Oscar. Og det gør de altså også. Sådan Andersson her med en dejlig, befriende fejl. Af 40 her. Golden point. Hvis de vil vinde de store kampe, Oscar og Richard, så skal de vinde sådan nogle point her. Chong. Det er så, for han så tæt, som det overhovedet kan være. Grad mistimet. De bæler sig altså ud af problemerne her. Ja. Som The Federal Reserve. Jeg har heller ikke haft de her udfald, de her mentale udfald i kampen. Det er jo det, vi ved, Oscar og Richard, de kan performe på et fantastisk niveau. Nickname til Andersson, Anton,
Van Gerwen Andersen, ikonisk med iskolde isse samt den farvestrålende trøje. Så jeg i mellemtiden, i stedet for spørgsmålet, så kan jeg lige komme med en interessant melding fra Dansk Tennisforbunds generalforsamling. Der har været kampvalg her til aften. To forskellige kandidater med to forskellige retninger og visioner for Dansk Tennisforbunds videre drift. Og det lyder som om, at der er blevet valgt en ny formand, som går efter en ny retning for tennis, som ikke involverer paddle fremover. Så det får lov til at komme over til Dansk Paddleforbund. Det tænker jeg, der er en masse folk, der sidder her i hallen, der er ganske fint tilfreds med. Måske få et samlet forbund, i stedet for to, der kæmper om det. Lige nu, der har vi altså til gengæld to par, der kæmper om det her. 3-4. Lige nu er det jo Dansk Tennisforbund, der har en officiel ret til at drive paddle som en sportsgren. Men det lyder som om, at de har tænkt sig at... Den nye formand har tænkt sig at afgive det. En meget interessant nyhed på sådan en en lørdag eftermiddag. Jeg ved ikke, om han prøver at sende et statement. Anton Andersen, han er så smået ærmet op her. Han viser, at det er alvor nu. De har tænkt sig at kæmpe for det. Skal de altså også. Der er 3-4 her. Ja, det er ham, her. Der skal bringe dem tilbage ind i kampen. Ja. Tæt på en stor triumf lige nu, Oscar og Richard. De skal holde fokus, de skal bruge et break. Sepp mod Andersen. Oscar prøver at flytte ham ind i banen og prøver at få ham ud igen. Mirakelredning af Sepp her. Chong fra Magne Gancho, man står fint imod Persson. Persson bliver... Ja, det er en god sekvens af Klopgården. Ja. Kommer til at volde en lille smule opad, Richard Manchon gør, Persson kan komme ind og angreb. Læg mærke til, hvis jeg synes, vi ser mange spillere, mange begynder at spille, de tænker, hvis jeg får sat et lob, så skal jeg absolut løbe frem og blokke den. Det skal man altså ikke nødvendigvis. Nu ser Top Gun her, som stille og roligt afventer, så ruller han tilbage ned i fødderne på Richard, og så kommer han frem og til net. Ja. Kræver selvfølgelig også, at man har god kvalitet i sine chiquitas. Ja, det er bare det her med at vinde med mod dernede fra, som Top Gun gør så godt her. Super lov for Manchon her, der også bliver tilbage. Så farten ud her. Bløde parater for Sepper. Han snyder altså Top Gun her. Klogt spillet af Sepper. Tager farten af, den dør ned igennem midten. Så er så på 30-15 her. Balancerer på knivsæk lige nu. Har lidt følelsen af, at det går kunne vippe danskernes vej, hvis de lige kan sætte et par bolde 30, sammen. 30-15. 30-15 her, ja. Til Sverige. Stadigvæk, jeg synes, de spiller godt danskerne lige nu. De mangler lige det sidste. En chong. God det for Richard. Fremragende bliver bombarderet lige nu. Står fint imod her. Den springer lidt langt ud. Sepper. Tiet. Chong. Igen er han der. Nej, det er sindssygt. Det er fuldstændig sindssygt. Nej, igen er det bold her. En fantastisk bold. Helt fantastisk tomt ud for Sepper Manchon her. Selvom han ellers råber, go for it, til ham Manchon. Så holder han altså hovedet koldt her, Oscar Sepper. Og igen her, Andersen, den er redning. Ja, kreativ defa her, Anton Andersen, inden at hjælpe til. Han kan godt se marker. Top Gun, han er under alvorlig pres, kommer han ind. Og får spillet dem ud af det første omgang. Ja, 30 her, Kipster. Det er to store bolde her. Kan de sætte noget sammen her, Manchon og... en netruller her til Top Gun. Det er svære for Manchon her. Kan ikke stå imod her. De bevæger Richard godt ned i defensiven. Han bliver for lov til at komme ind og ud. Det er ham, der skal testes i defensiven. Ja. Men nu skal Sepper modtage. 40-30 her. Det har været en meget, meget lige andet sæt, det her. Det må man sige, ja. Alle partierne har været tætte, mere eller mindre. Der er ikke nogen, der har tænkt sig at afgive det her frivilligt. Det er to lopfejler, Richard. Richard Manchon. Dem skal han skynde sig at få ud af systemet. Ja.
skal direkte videre her. A4. Skal ud og vinde det her game her og lægge presset tilbage på svenskerne. De har vist, de kan være tæt på i deres partier. Vigtigt for Seba at vise sig som storebror her. Tale Manchon til fornuft. Han har spillet fremragende Manchon, synes jeg. Godt stået mod Rikard der. Ja. Ekstremt uortodoks skud af. Men det er bare virker kreativt. Men de får også givet for meget hop. Gen Manchon her. En mirakelredning. Ruller den ind bag øret på sig selv. Det er fantastisk. Og det er altså et vigtigt tidspunkt på en selv set. Og hvor er det en fed kameravinkel, at vi kan få hele det der med. Ja, det er fedt. Fantastisk. Det var så tæt på at blive 0-30 der. Meget vigtigt god tidspunkt, han lyd. Får den der på. God lyd for Richard også. Ja, super. Så går det imod Anton Andersson her. Søn for Rikard, han skal lige have gang i benene nu her. Eliminerede de her småfejl. For ikke at låse og blive forkrampet i spillet her. Meget tæt på, at de kunne have været 0-40 i det game her. Ja. Så ikke det var for en god melding og en mirakelredning for Oscar Sepper. Her kommer han godt frem, Manchon, synes jeg. Den her gang kan han altså ikke stå mod Sepper. Forsøger en change-up her, Manchon, men de læser den fint. Han ligger på bagfoden, når han slår det smash. Ja. Han har ikke vægten fremover. Han skal ikke slå det smash, når han ligger på bagfoden. Lidt for langt tilbage i banen måske også. Han tør ikke blive bolden. Han er nødt til i den her situation at have den der mentale kølighed. Og blive bolden. Og spille den. Og vente til chancen er der til, at han kan sætte det smash. Tre breakbolde her. På et forfærdeligt tidspunkt i kampen. Sættet, vel at mærke, til Oscar Sepper og Rikard Manchon. I den her Sepper. Vild bevægelse fra Van Gerwen. Og spillet af Sepper her. Fremragende tempereret rullo. De lever endnu, den danske og katalanske dreng. Det kan Manchon også, og Sepper 30-40. To breakbolde mere til svenskerne. Gen her en savefejl af Manchon. Kom så, Manchon. Trykker ud. Nej, han holder. Kan se. Oscar, kom en lille smule mere over midten her. Jeg synes, han overlader lidt for meget til Richard lige nu. Han overlader lidt for meget til Richard, og Richard bliver en lille smule låst. Anspændt. Der mangler lidt den der lederrolle i den her afgørende situation her. Det er nu, de spidser til. Det er nu, de står for over for den her kæmpe, kæmpe, kæmpe triumf. Og der er lige en, der skal tage ansvaret her. Ja. Jeg tror alle sammen godt, vi ved, hvem det skal være. Jeg tror lige, jeg bestiller en... Nu jinxer jeg den lige. Jeg bestiller lige tre fadøl til tredje sæt. Jinx. Ja, tak. IPA, Alex? You want an IPA? Ja, præcis. Mens vi ser Mark Møller stå her og skubber os i. Mens vi
vi ser Mark Møller stå og give nogle tips med til Rikard Manchon og Oscar Sepper her. Jeg synes jo, det her lørdag aftens stemning, det summer af energi og elektricitet og fed paddle. Og det skal de altså også gøre her, Rikard Manchon og Oscar Sepper. Svenskerne har sat nogle gode partier sammen. De var nede 0-2. Efterfølgende har de altså kommet tilbage på 5-4. Fem ud af de sidste 7 partier er gået svenskernes vej. Det har været tæt. Skal de altså virkelig holde fast her, danskerne, hvis ikke de skal blive offer for det samme, som alle de andre danske par har været mod svenskerne? Det ligner jo til forveksling. Ja, det gør det godt nok. Svenskernes andre kampe, der er ikke skyggen af panik af, nej, vi er ved at tabe intet. De bliver bare i det stille og roligt. To erfarne 35-årige herrer, som stille og roligt bare virker, som om de hygger sig med deres paddle. Rikard her. Føles Rikard lidt låst og lidt anspændt? Ja. Måske en eneste træt. Han har også spillet turnering i virkelig mange weekender i træk efterhånden. 5. eller 6. turnering i træk i weekenden for Rikard. Nogen tvivl om, at en mand, der også har en fuldtidsstilling som træner på banen, måske godt kan begynde at mærke lidt træthed her. Ja. Lige nu ser det desværre rigtig godt ud for svenskerne i det her andet sæt. 30-0. Ser jeg bare træde fint frem her. Det er en god sekvens af danskerne her. De får simpelthen så meget spil, svenskerne. Ja, det er utroligt. Det er vildt, at de overlever det der. Ja, så godt spillet. Rikard Manchon er lavet med så meget kvalitet. Persson får den i spil alligevel. Forbandet. Dygtige de her svenskere. Tager sig et længst strå her alligevel. Sepper og Manchon. De skal også finde noget frem her. Hvis ikke det skal være det sidste parti i andet sæt her. Jeg tror, at Kipster forlader boksen. Utålmodig efter sin finalefadel. Virkelig finde noget særligt frem her. Oscar og Rikard, de har ryggen mod muren lige nu, det andet sæt. De spiller godt, svenskerne, tålmodigt. Fremragende defense. God tålmodighed i deres offense. Det har været god Wenchong i dag. Jeg har brug for at se det bedste frem nu her. Jeg skal finde de sidste energireserver frem. Jeg skal de frem her. Igen en lang, lang bold her. Søn for Sepper kommer ellers fint ud af buret. Slår den med masser af kvalitet. Anton Andersson. 40-15 her. 3 sætbolde. Rikard Manchon en smule overforceret her. Det ligner jo desværre til forveksling resten af svenskernes turnering. Ja. Taber første sæt og stille og roligt arbejder sig ind i det. Men vi er hermed klar med en finaleøl. Finalefadølen, som traditionen pænt byder det. Det er en tradition, som Alex Lachlan, der sidder her ved siden af, den kan han godt være med på. Ja. Kipster, hvad pokker skal Rikard også gøre nu her for at forvente det her? Jeg synes, at Rikard blev anspændt og låst til sidst. Og jeg synes, at mentalt skal Oscar tage dirigentstokken i lidt højere grad. Kan man måske sige, at Oscar skal komme en lille smule med? Kan vi måske sige, at Oscar Sepper skal komme en lille smule mere ind over midten? Jeg synes gerne, der er nogle få bolde, jeg synes, han har overladt til Rikard, hvor jeg faktisk gerne vil se ham komme ind. Jeg synes, vi ser faktisk, at Anton Andersson begynder at diktere ham ind over midten, så vi ikke kommer. Så det er svenskerne, der bliver lidt mindre låste i det her, den her krydsduel mellem Rikard og Top Gun.
Der synes jeg, Anton Andersson er inde at fylde mere, og inde at være mere bevægelig og mere dynamisk. Der skal Oscar finde det mod til at komme ind og fylde og tage den der alfa-attitude på sig. Det er simpelthen for vanvittigt, hvis de gør det igen her, svenskerne. Ja. Altså, det så godt nok ud, som om det kunne blive Oscar og Richard. Ja. Den stod 2-0 i andet sæt. Må bare sige, det er jo ikke... Man kan jo ikke blive overrasket, når det sker så mange gange i træk. Anton Zlatansson, eller Zlanderson. Det synes jeg også er meget fedt. Han har været for mig turneringsoplevelse. Turneringens åbenbaring. Jeg har set ham spille en del. Jeg har aldrig set ham spille live før. Det er virkelig fedt. Et sidste shout-out er et navn til en dansk spiller, jeg synes fortjener en titel. Nikolaj Søgaard som Matadoren. Og ikke som spansk dræberen, men som i spillet Matador begynder... Grundet, at han er så god til at bygge sine points op til hans marker, hvilket også er det, som er en Matador dansk forståelse. God pointe. Vi lige holde fokus her. Der var han også på sæbar. Der. Alfa-attituden lige der. Og et slam dunk på direkten. Og det er simpelthen det her, der skal til. Oscar Sæbar skal spille stort nu i alle bolde, hvis de skal have en chance her. God kvalitet for Richard. Det er vildt, at Top Gun overlever den der. Det er ikke meget, her. Det er ikke meget, vi ser Top Gun... slå smash, men der har vi altså en af dem her. Ja. For mig er nøglen, at Richard, han bliver mere afslappet nu. Han er, det er helt tydeligt, at han er lidt anspændt. Det er det her, vi elsker at se fra Manchon her. Han er tålmodig. Den der Sæbar. Ja, det er godt spillet lige af vores danske sted, Søren Richard Manchon og Oscar Sæbar. Og det er det her, jeg synes, Richard er så god til, når han er afslaget. Lad bolden gå forbi sig, ned i glasset, bygge spillet op, tålmodig. Sæbar hurtigt frem til nettet. Nej, han er i spagat. Det er klogt spillet, Sæbar. Vi er bestemt også heldige her, danskerne. Men det er altså det, vi skal bruge lige nu. Vi skal have noget stolpe ind til Richard og Oscar. Fed exchange igen med ham op på nettet. Ikke noget med at blive sur over, at han rammer ham. Man giver ham nærmest bare en krammer. Ja, den er ude den der, ikke? Jo, jeg tror det. Richard. Han skal virkelig finde sig selv nu. Ja. Man skal finde noget mandsmod frem her. En kæmpe test her. Er det træthed, tror du? Ja, det tror jeg. Mental træthed også. Han har spillet mange turneringer. Det kræver virkelig, for at skulle slå et par på den her kaliber, så skal du spille på dit absolutte 100%. Og hvis du bare er på 92%, så kan de ikke slå sådan et par her. Det er nogle fantastiske weekender, han har sat sammen. Richard Manchon har virkelig forkælet os, også fortjent nummer 1 på power ranking. Har spillet så mange turneringer. Kan han gøre arbejdet færdigt her? Sæt kronen på værket. God kvalitet. Det er noget ømf i den barata der. Godt nok sige. Ja, vi gør det altså her. En god start på det her tredje sæt her. Han ser så træt ud, Manchon. Hvad, vi skal have en state ned til ham eller et eller andet? Jeg kan se, at de har bananer liggende. Der ligger forskellige ting og sager, som de kan tage i brug, hvis det er. For det bliver altså virkelig vigtigt for... Richard at finde de her helt særlige energireserver frem. Jeg synes egentlig, Sæbar virker til at være ganske ovenpå. Det er også Richard, der får klart de fleste bolde. Jeg får en sms fra Christoffer Jørgensen, der siger, at formanden i DTF er væltet, og to yderligere bestyrelsesmedlemmer på valg trak sig efterfølgende, og dermed er tre nye kandidater valgt ind med et politisk program, der vil give DPF mulighed for også politisk at tegne udvikling i sporten. Ser desværre Richard og Oscar gå lidt forbi hinanden igen her. De skal være bedre afstemte på de der fake smashes. Det er super trådt frem af Sæbar her. Halvvolier i transition zone af 15 her. Her kipster. Det er spændende her i finalen.
9,5 meter, fik jeg at vide, der var. Det passer perfekt. De har, tror ikke, jeg har set en ramme loftet nu. Åh, det er godt, at han der. Og der viser han altså det her mod her. Ja, træder ind og fylder stor nu. Fantastisk spillet af Richard her. Giver altså ham og Oscar Sepper en lille mini-break mulighed her. 15-30. Svær en god sav. Ja, det er svær en super sav. Sepper går lidt fejl af den. Tager en forkert løsning. Bringer dem tilbage på A30 her, svenskerne. Rigtig god retur fra Richard Manchon her. Persson, hvad finder han på? Den har han ikke. Tager de altså to i træk på et vigtigt tidspunkt, svenskerne her. Det er sjovt, fordi loppet ligger jo, som alle sammen, ligger jo stadigvæk over Top Guns venstre skulder. Ja. Den her gang, der bliver det bare lidt kortere. Anton, normalt vil han jo, da Top Gun går ind, bare gå ind og spille overheden, men her, der bliver den lige lidt kortere, og så skynder han sig ind under den. Beskort, godt opfanget. Igen Manchon mod Persson, som det har været så ofte i den her finale. Runder ud. Oh, ja, der får de altså en livlin her. Jeg synes ellers... Ja, langt ud. Richard er langt ud. Han prøver at tap out Anton Andersson. Det er et stort point coming up. Ja. Breakbolt. Golden point. Oh, ja. En livlin til danskerne for at komme tilbage i den her kamp her, efter momentum er gået svenskernes vej. Han rammer den ellers elendigt. Ja, han taber battet. Ja. Det går ikke. Ja. Jeg tror ikke, at han... Man må ikke smide battet ind på modsatte halvdel. Jeg tror simpelthen, at det er stroppen, der simpelthen knækker her. Det er stroppen, der knækker. Ja. Point til Oscar Richard. Det var en fuldstændig... sindssyg sekvens. Vi sidder alle sammen her lidt lamslået. Men altså, Kipster, det er altså han har jo et kort smash, som han rammer rent, og så ryger stroppen i smashen. Men skal vi ikke også lige blive enige om, først bolden før det, den står 40-30 til svenskerne. Richard har klart volley ud af banen, men han vælger at gå ind og angribe på den. Anton Andersson hakker den i nettet, ja, ryger lige præcis ud. Ja, han er in motion, så han går efter at lave showmans tap-outet. Det er altså break til danskerne. På dramatisk facon. Efterfuldt af nærmest en home run smash for Anton Andersson. Ja, han rammer den i bolden jo fint. Ja. Det er bare stroppen, den ryger ud af hånden på ham. Ja. Og du må selvfølgelig ikke smide battet over på den anden side. Og han ved det godt med det samme. Og Kipster, ved du hvad jeg tror, der sker lige nu? Jeg tror simpelthen, han sidder og forsøger at fikse sin strop. Jeg tror kun, han har et bat med. Jeg tror, han flækkede sit andet bat i går. Og jeg tror måske, det er det eneste bat, han har tilbage. Tror du, det der Oxdog ting der, eller hvad? Jamen, jeg tror simpelthen, det er derfor, han sidder lige nu, og at de ikke spiller. Ja. At han sidder lidt ligesom, som vi så Paul Rey i hele turneringen i DBF 2000, simpelthen spiller med det samme bat. Dramatisk. Ja, han prøver at fikse droppen her. Den er altså godkendt. Der er base. Det var altså noget af en håndsudrækning, der kom til danskerne hvorfor, her. Hvorfor er han en svensk topspiller, fuldsponseret af Söderling, og der kun har et bat med? Jeg tror, han havde et andet bat med i går, som han flækkede op i toppen. Okay. Det synes jeg viste mig. Men så har han også det der Oxdog, han spillede med. Ja, men det var han tydeligvis ikke så glad for. Nej, det spillede han. Og nu har de altså fået noget af en livline. Nu skal de sætte foden på speederen her, Oscar Richard. Nu har Oscar og Richard foden på halsen af svenskerne. Nu er det nu, de skal gøre det færdigt. Ligesom i Game of Thrones. Skal de altså ikke lade The Mountain komme tilbage til live? Richard Manchon her. Skal den følge op på her? Det her, det kunne godt blive sådan en halvnervøs forestilling her. Der er altså meget på spil for drengen. Det vil være to back-to-back DPF 2000 titler. Og en... Oh.
lever. Fantastisk bold her. Åh, sindssygt point her. Elsker, at Oscar rykker ham ind i midten, og så prøver at flytte ham tilbage kort i baghånd igen. Han er bare så vanvittig hurtig. Så 15-30 her, nu skal de virkelig holde fast, Oscar og Richard. De har lige fået en håndsudrækning. Må de simpelthen ikke give den tilbage til svenskerne her. Læg mærke til, Richard slår i glasset. Har set, nu har han gjort det tre gange, når han er i bagglasset. Det er en Martin Dineno feature. Kommer helt ind her, Piers. Undskyld, Andersson. Sæber træder frem. Ikke noget, jeg har set Richard gøre før. Men han lige tapper battet ind i glasset. Det er noget, vi er... Ja, Dineno, han er begyndt at... Ja, så i loppet for lige at for lige. Ja. 15-40 her, tre break muligheder efter at lige have fået consolidated break mod svenskerne. Kan det gå fuldstændig den anden vej nu her. Brug en god serv for Richard, to muligheder mere her. Pumper ham altså med kvalitetslop svenskerne. Matchen her. Fantastisk. Fuldstændig. Vanvittigt. Der er altså to muligheder mere til svenskerne for at bryde tilbage her. Den her kamp og den her turnering, den bliver bare ved med at give. De kampe, vi har haft på centerkort her, det har altså været underholdning. Øj, Richard Matchen. Det bliver ved med at lave det korte lop på Richard Matchen. Den kan altså ikke nå den her. De tager altså to ud af tre. Det var ikke... Det er godt, det er Pearson, der hopper efter den her. Ja, ikke verdens længste hangtime, men altså... Nej. Smashen bliver nærmest for flad for Oscar. Den giver heldigvis point alligevel. Af 40 her, golden point. Er det tre breakball, de overlevede? Ja. Nej, de er så overlevet to nu, ikke? Men de skal overleve tre. Forhåbentlig ser du ind i fremtiden. Det er en stor bold. Den ser under lang. Jeg sidder her med de klassiske svedige håndflader til finalen. Blød sav fra Richard Manchon her. Og Andersson frem hurtigt. Richard! Ja. Det er altså Richard Manchon, der stepper op her, efter at have spillet et svært andet sæt. Der kommer Sean og Paul på højtaleren. Ja, det er... fuldstændig fantastisk spillet af professoren. Og læg mærke til, at han går frem her. Altså Anton Andersson går frem. Det er måske naturligt nok. Men nu vælger Pearson også at komme med frem i en situation, hvor han har ikke egentlig ikke approachet ret meget på Richards overhead. Eller på hans parade. Og den her gang, der spiller Richard, siger, ja tak, den tager jeg. Jeg er simpelthen så imponeret af Richard Manchon her. Jeg synes, de pumper ham med lops. Man kan tydeligt se, at han er træt. Mm. Han får så mange kvalitetslop af Anton Andersson straight. Får den i spil igen og igen og igen. Får sat Sepp op, og her til sidst løber han hele vejen tilbage. Og han banker bare den der perfekte parade afsted. Lige ned i midten mellem svenskerne. Helt uden chance for dem. Han er i gang med at lægge sit hjerte og sjæl derinde. Det må man bare sige. Og nu skal de altså simpelthen sørge for at efterlade alt på den her bane, uanset hvad. De fik en kæmpe, kæmpe håndsudrækning, da de brød svenskerne. Det var måske en smule heldig, hvis du skal være helt ærlig. En strop, der flækker på en smash på en golden point. Det er fuldstændig ligegyldigt. Står 3-0 lige nu til Oscar og Richard. Tre partier fra karrierens største triumf. To svenske spillere fra top 10. Den ene af dem er svenskmester Christoffer Persson. Anton Andersson har brilleret hele weekenden. En kæmpe showman. De har været bagude hele den her weekend, svenskerne. Tre sæt i alle fire kampe. De har aldrig nogensinde været nede med 3-0 i det afgørende sæt. Det er de altså nu. Hvad kan de finde på her? Oscar og Richard. Kan de holde momentum? Eller kan de endnu en gang finde en vej tilbage i kampen, svenskerne? Det der, det er en fuldstændig hjerneblødning af Christoffer Persson. Ja.
viser han også menneskelig. De har ellers haft så god tålmodighed, svenskerne. Det er virkelig tvunget Oscar Rikard til at finde deres allerbedste spil frem for at kunne slå dem. Rikard, han får det hele spil nu her. Sepp kommer ind og redder her. Ja, og kommer ind og får nulstillet for at smitte det høje løb af stedet. Jo, Chiquita for Rikard. Volley løbet for Oscar. Kan de komme frem og angribe de, her? Kan de vinde? Begynder op. Ej, Rikard Manchon. Det fremragende her. Rikard Manchon igen her. Og det er simpelthen Manchon, der stipper op lige nu. Fuldstændig. Man kan altså også godt se, at han hiver efter bag. Ja. Ja, godt nok med liv og sjæl, det hele det bedste på banen lige nu. Adrenalinen, den pumper rundt i kroppen på ham lige nu, det kan jeg fortælle dig. Men de må altså også være trætte. Det kan godt være, han er træt, men han mærker det ikke lige nu. Han mærker det, når kampen er færdig. De må altså også være trætte, svenskerne her. De har spillet 4 kampe på 3 sæt på 24 timer indtil videre. Skal Richard? Ja, ja. Ja, 15.30. Stadigvæk en lille mini-break-mulighed til Danmark. God overhead for Anton Andersson her. Godt forsvar, Manchon her. Super forsvar, Manchon. Godt spil inden glasset. Åh, her er Kipster. 3 chancer for til double-breaket. Det her, det er 15.40 her. Kan de virkelig lægge pres på de svenske spillere her med et double break? Han får træffet igen ind bag hovedet på sig selv. Men desværre over på egen banehalvdel. Store coronas på Anton Andersson og slår til den på det her tidspunkt. Det er en vild. Kom os! Nu, mand! Jeg kan simpelthen ikke holde mig bias der. Jeg synes, det er helt fantastisk, det her drengene laver. Jeg er meget, meget stolt af Oscar og Richard endnu. Jeg håber på, at de kan holde fokus i resten af kampen her. Al ære og respekt til de svenske spillere. De har været fantastiske herovre. Men nu vil jeg gerne se dem gøre arbejdet færdigt her. Oscar og Richard. Det er to unge gutter, som vokser op foran os. Vi ser dem, nu så vi dem sidste weekend og fik kæmpe lir på dem sidste weekend. Nu får vi lov til at se dem igen her på dansk jord. 2024 kommer til at byde på meget, meget gode paddel, og til den gruppe, der sidder derude og overvejer og sponsorer Oscar og Richard, gør det. Ja. De kommer til at fylde meget dansk paddler i vores bevidsthed de næste års tid. Der er ikke nogen tvivl om, at selvom de vokser op for øjnene på os, så er det altså stadigvæk lang vej nu. Det er altså et svensk par, der har lavet comebacks efter comebacks hele den her weekend her. Jeg er bestemt ikke færdigt endnu. De er godt på vej. Oscar Richard. De er i førersædet lige nu. Tight der. Og der er en rører ud. Ah, det er godt steppet tilbage, Oscar. God tålmodighed, lad bolden gå forbi sig. Vender fint forsvar til angreb her. F15. Den her fadel på, den smager altså den smager godt nu. Den her finalefadel. Richard, nu skal Richard ikke blive for anspændt. Nej. Jeg synes, det er fint, han kommer frem og angriber på den her. Så må man ikke få sat foden. Kommer helt igennem på den. 15.30. Du skal en mini-break mulighed til svenskerne. Her, det er også stolpe ind for danskerne lige nu. Ja, 30 her. Det kunne lige så godt være over på Oscar og Richards side. Godt sidebinder, Oscar. Øj, og den holder sig lige præcis inden for Oscar Sabre her. Ja, godt nok også. Marginalerne, der går danskernes vej lige nu. 2 bolde til at komme på 5-0 her. De kan næsten ikke skjule smilet på læberne. De skal holde fokus her. Det er bestemt ikke over endnu. Richard kalder den ude. Oscar spiller den. Ej. Ja.
det er et helt sindssygt backwall post. Den lander lige, altså 5 centimeter. Der går brandalarmen. Fuldstændig vanvittigt tidspunkt. Vi er altså Golden Point. Golden Point 4-0, potentielt set 5-0 i kampen her. Efter vi lige har set en... Alle skal evakueres, halen skal... Altså, jeg kan se udgang. I princippet, så skal man vel evakueres. Ja, det mener vi simpelthen ikke, det her. Det kan ikke være rigtigt. Det er fuldt drama her for Holstebro. Det er simpelthen for åndssvagt, det her. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Folk er på vej, der folk er på vej ud. Altså, vi skal ud. I princippet, vi skal ud. Hvad der foregår her, der er nogen, der må kunne løse denne situation. Og vi får altså løst. Brandalarmen bliver slukket her. Brandalarmen slukket. Jeg ser ikke nogen røgudvikling nogen steder i hallen. Tror Golden vi er, point her. Golden point. Jeg tror vi er... Ja. Lad os ikke håbe, at den her forstyrrelse, den har endt med at... Den har endt med at koste for meget. Har været danskerne, der har været inde i et godt flow. Af 40 her. 4-0. Men John mod Persson igen. Og bedst som at det var tæt på at blive 5-0. Der er bedst som at som Anton Andersson spiller en backwall boost helt presset ind i hjørnet, som smyger sig langs glasset hele vejen og lander 5 cm glasset fra glasset her lige foran os. Det er helt ridiculous. Ved 40-30. Så går brandalarmen ved A40. Vi får en forstyrrelse, og de tager altså et af de to breaks tilbage. Det er den her turnering og den her kamp, den bliver bare ved med at give og give. Det er så stadigvæk et dansk par, der bør være i førersædet. På trods af, at de selvfølgelig lige er blevet brudt tilbage her. Nu skal de virkelig holde hovedet koldt. Mark Møller skal komme med nogle fremragende desinger ude på trænerbænken lige nu. De bliver nødt til at blive ved med at spille. De bliver nødt til at blive ved med at holde fokus. Ikke fjerne foden fra speederen. De har egentlig lige spillet et godt parti. De var tæt på. De havde måske 2 minimatchbolde for at komme på 5-0. Det er jo præcis det, som vi har set fra svenskerne hele den her turnering indtil videre. 1-1 over till it's over. Et 4 her. Kan Oscar Richard holde fokus her? Normalt vil vi sige, at det er jo godt for kampen, men... Og her kunne man godt bare have taget 5-0. Ja. Men det har virkelig været en underholdende kamp. Top Gun. Stor kvalitet for Top Gun her. Desværre. Det er som at se Rikard Manchon. 15-0 her til svenskerne. Ja. Mistimet fuldstændig. Måske en lille smule træthedstegn for Persson også. Haft 4 lange kampe, har fået 10.000 overheads for mange på 24 op. Timer. Ja, for mange lop, det må man sige. Dejligt at se. Lidt træthedstegn for ham også. Af 15 her. Der kommer simpelthen en dobbeltfejl her fra Anton Andersson. Igen giver de altså en lille livlin til dansker. Det lille mini-break-mulighed her. På et fuldstændig sindssygt tidspunkt i kampen. Det bølger frem og tilbage her. Vanvittigt. Oscar er der lidt nerver på nu? Er de begyndt lige at tænke over, hvad der er ved at ske?
det er super spillet, Rick Hermansson det her. Han står altså fint imod Persson lige nu. 30-40 her. To breakbolde til Oscar Rikard. 30-40, Alex. Det er momentum fuldstændig tilbage her. Persson, der får lossen lige nu. Der bliver tempet, der bliver testet lidt i defensiven her. Så fint imod lige nu, Oscar. Blød overhead for Persson. Masser af nerve. Nej. Fremragende volley lob af Rikard Mansson. Robert! Kom nu, boys! Det er så Sverige mod Danmark her. De tager simpelthen breaket tilbage. Oscar Rikard, dobbelt break nu her. 5-1. Med chance for at kunne save den hjem. Største triumf nogensinde. Dansk paddle. Måske sammen med Nils og Esben sejr over top 100 par. Men det her er altså en finale. Det bliver 1000. I hvert fald en af de største triumfer. Men der er stadigvæk et helt parti tilbage. De har simpelthen lavet så mange comebacks, svenskerne. Jeg tør ikke at kalde den færdig før det er over. Batman. Men han fandt den i spil her, Anton Andersson. Batman og Robin. De sender altså et signal til den svenske elite. De gjorde det i sidste uge. Den går ud, den der. Øj, Rikard Mansson. Jeg synes, han spiller stort lige nu. Rikard Mansson. Vi så lidt tvivl om ham for nogle games siden. Havde han fysikken, kunne han holde sig inde her. Det har han godt nok gjort de sidste par partier. Det er helt outstanding her. Rikard Mansson. Oha, Oscar her. Stort her. To bolde fra en stor triumf for dansk paddle. Her, de bringer sig på fire matchbolde her. Jeg kalder den. Den er i hus, den her. Nu skal du lige passe på, kammerat. Skal ikke have nogen jinx her. Super server, Mansson. Nej. Han laver Mark Møller. Top Gun vil lige have en highlight. En med til highlight reelet. Wow. Altså bestemt ikke enig med dig, Kipster. Der er ikke nogen tvivl om, Mansson og Sepper. De har masser af muligheder, men det er ikke over endnu. Den skal lukkes der. Arbejdet skal gøres færdigt. Skal ikke sælge skinnet før bjørnen er skudt. Tre matchbold mere her. Kom så, Mansson. Han er en sideball igen. Her er Oscar Sepper. Skal lige få nulstillet næverne her. Ja, Mr. Jinx. Jeg har fået at vide, at jeg ikke må sige, at den er hjemme. Jeg siger ikke noget. Jeg tager en tår af min sejrsøl. 30-40 her. Og der var det, var den! Vi gør det færdigt her! Fuldstændig outstanding spillet af Rikard Mansson og Oscar Sepper. Fantastisk turnering. Cementerer sig som det absolute toppar i dansk paddle lige nu. Der er ikke nogen, der er ved siden af dem i øjeblikket. Sætter sig på tronen. Anden DPF 1000 i træk. Har lige lavet kæmpe resultater i Sverige og vendt hjem til Danmark for at gøre arbejdet færdigt her. I Sverige skulle Vindal og Vaskes til for at kunne slå dem. Altså den kaliber, vi skal op i efterhånden. Helt, helt outstanding spillet af Oscar Sepper og Rikard Mansson her. Så hatten af for de svenske spillere. Helt fantastisk showing af dem her. Kæmpe showman. Men hvor er det stort spillet af Oscar Sepper og Rikard Mansson her.